Denne video er sponsoreret af Nice Hosting. Danmarks højeste kvalitet, stærkeste DDoS-beskyttelse og bedste support. Hvad så? Anyfox her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til endnu en opdateringsvideo af Cloud Networks. Det er dejligt. Dem laver jeg så mange af for tiden. Og det er jo fordi, at jeg vil gerne holde jer opdateret omkring, hvad der sker nyt på serveren, og når der sker noget exciting nyt spændende, så synes jeg, at I skal have det vide først, så I kan prøve det, tjekke det, eller købe det, i det her tilfælde. Fordi, at denne gang her, der åbner vi for noget helt nyt, en ny købt feature, ligesom Plus, ligesom Kids, de er. Og denne købt feature, det er en feature, jeg har brugt rigtig lang tid på at sidde og programmere. Og det virker ret godt, så nu vil jeg prøve at fortælle jer, hvordan det fungerer for åben skærm, så I kan se, hvordan det virker. Og så eventuelt gå ind og købe det, hvis det er. Det koster ikke det vidne øjne. Det koster 30 kroner om måneden og 95 kroner for uendeligt. Og det vil så sige 100 kroner eller 35 kroner, på grund af de 5 kroners gebyr, der altid er. Så for det, at det skal virke, og for at jeg kan vise jer det her nye system, der er, jeg garanterer for, at I kommer til at se. Og grunden til, at jeg gang, wow. Shit. Hvad så? Det må I undskylde, folkens. Jeg er lige stop. Jeg skal lige have min første kop kaffe her, så er jeg på dukkerne igen. Prøv at se klokken derude siden. Klokken er 9 om morgenen. Det er bare de ting, folk de donerer til mig. Det er helt vanvittigt. Jeg skal ikke lige finde en tram. Vi skal lige finde en tram i, før vi kan teste det her, folkens. Eller er du interesseret i at give mig nogle gratis skilte, du det? Bare lige teleportere over til Josefsen, så giver ham nogle gratis skilte herover eller noget til at lave nogle skilte med. Du kan bare give mig noget træ. Kan du bare give mig noget træ? Så laver jeg dem kan selv. Kan jeg også? Ja, bare kom herover, så laver jeg dem selv. Og så har jeg en lille opdatering, jeg lige kan forklare, mens du kommer med det. Til det med, at der er YouTuber, så er der noget specielt vigtigt, I skal høre i slutningen af videoen, som før der også var i en af mine tidligere. Danke! Nå. Så hvis I er YouTuber, så vent lige til slutningen af videoen, så skal I høre noget fedt. Og så kan I se, at der er en, der dørende, der hjælper. Det er et nyt rank, jeg har fået, det er ligesom moderator. Og de styrer chatten, og de håndhæver reglerne, så hvis der er nede på serveren, hvis I har nogle spørgsmål, eller hvis I har et eller andet, så kontakten hjælper, så hjælper de jer. Ikke en owner, og ikke en admin, men en hjælper. Så lad os lige lave noget træ her, og så lad os lige lave en masse pinde, og så lave nogle skilte, for vi skal bruge nogle skilte til det her. Goddammit. Jeg skal lige op. Vi skal lige finde en væg, vi kan sætte her på. Lad os lige se. Det har jeg her. Nej, det var min skiltet. Så laver vi lige en væg herovre. Den skal lige være lidt lang. Har vi ikke... Vi har da vores... Det er vi nødt til at fjerne hånden der. Det nye system her, det hedder TPS. Og TPS, det står for Teleport Science på Cloud Networks her. Teleport Science, det fungerer sådan her, at I laver et skilt som det her, og I skriver TP på den øverste linje, og så skriver I et valgfrit tilfældigt navn, hedder det. For eksempel skriver Heisa som test. Så vil den automatisk skrive der, den skriver CNTP, højreklik, Heisa, Josefsen. Vi kan lave en mere på den anden side herover, hvor vi kan skrive TP, test 1, for eksempel, ikke? Eller test, bum. Så nu har vi lavet skiltet af test. I kan se, det er oprettet til den. Se, du oprettet test. Så kan vi tjekke det ved at skrive skråstreg ch mellemrum list. Og så vil den liste alle vores skilte hernede. Eller alle vores TP signs. Og I kan se, de er begge to grønne. Hvis vi nu højreklikker på en af dem her, så står der, du har sat Heisa til dit hjemmeskilt. Og hvis vi så skriver se en list, så står Heisa med en lyserfarve, så står der hjem. Så kan I se, hvad for en der er hjemmeskiltet. Så hvis vi nu går et eller andet sted hen, vi kan lige gå over mine lidt for eksempel, nu kan vi lige gå herover, eller vi kan lade som om vi er over mine, og så er vi langt væk, nu er vi langt væk, lader vi ligesom, ikke? Og vi vil gerne hjem, så skriver vi skråstreg hjem, og bum, så havner vi over ved vores hjemmeskilt. Og på den måde kan du altid komme tilbage til der, hvor du har placeret dit skilt. Nu har vi den her over for eksempel, så kan vi sætte den til hjemmeskilt, højreklik på den i stedet for, og så vil test lige pludselig stå som vores hjemmeskilt, vi kan gå væk, og bum, så er vi herover. Lad os nu sige, at vi er på farten. Og vi har placeret to skilte to forskellige steder. Det kan være, at vi har add til en celle ud over vores egen et eller andet sted. Vi er over i den celle, og vi har placeret skilt, og vi har placeret vores skilt. Og du lige hurtigt skal hjem fra med skilte, men du vil ikke gå hele vejen derover for at højreklikke på skiltet, for at så gå hjem deroverfra, for det vil jo ikke give nogen mening, vel? Så kan du skrive skråstreg CH, Z, mellemrum, hvad var den hed? Den anden, den hed Heisa, ikke?
Vi kan lige skrive hejs. Ups, hejsa. Bum. Og så skriver den, du har sat hejse som dit hjemmeskilt. Så kan vi bare sætte hejse som hjemmeskilt på farten, og så koster hjem. Og bum, så er vi over ved hejsa-skiltet igen. Selvom det er derovre, det er vores hjemmeskilt. Vi kan altid tjekke, hvad der er vores hjemmeskilt, hvis vi koster CH-list. Bum. En anden ting, vi også kan, der er meget smart, det er, at lad os nu sige, at vi vil lige fjerne et skilt på farten. Der er et skilt, vi ikke har brug for mere. Så kan vi lige skrive CH fjern hejsa for eksempel. Og så, ups, det er flot. Det er en typisk fejl af mig, det der. Bum. Og så fjerner den skiltet, navnet, alt, og også skiltet fysisk. Og hvis vi så skriver skråstreg CH list, bum, så er det kun test, vi har oprettet som skilt. Vi kan oprette lige så mange skilte, vi vil. Her har vi en, der hedder dat, for eksempel J, og TP, du, eller andet tilfældigt, og TP, vi kan sige, vi kan også sige, hvis jeg gør sådan her, så vil den bare skrive, jeg ved godt, den bare vil skrive overtage en 7. Det er bare for ligesom at vise. Eller, vi kan sige, hejsa 1, 2, 3, for eksempel. Vi kan også bare, ups. Vi kan også bare sige 1, 2, 3. Vi kan også bare kalde skiltet et nummer, ikke? Og hvis vi så skriver CH list, så står alle de her skilte, og der er ikke nogen af dem, der er sat som hjem endnu. Så hvis vi prøver at skrive hjem nu, så vil den sige til os, at vi skal højklikke på et skilt. Vi vælger at højklikke på det der skilt, for eksempel. Og så står det som vores hjemmeside, så skal vi altid tage over. Du kan oprette lige så mange skilte, du har lyst til, og det koster ingen in-game penge eller noget. Og det fungerer ubegrænset, så længe du har permission til det. Så, hvordan får du adgang til det? Hvordan får du den nemmest mulige adgang til det? Og hvordan er det? Jo, I skal høre godt efter. En af jer, der ser den video derude, kan være heldig at vinde det gratis for evigt. Det eneste, I skal gøre, det er bare at skrive, at jeg deltager i chatten, eller i chatten, det hedder det så ikke. Det er bare at skrive, jeg deltager nede i kommentarfeltet, og så vil jeg udtrække en tilfældig vinder inden for senere dag, og så inden for nogle timer er den her video lagt ud, måske klokken 1 eller 2, der trækker jeg en vinder, og vinderen den får så den heldige, I skal skrive, så husk at skrive jeres Minecraft-navn, så jeg deltager, og så er jeres Minecraft-navn, får så TPS inde på Cloud Networks helt gratis. For vores introvideo med TPS. Hvis I nu ikke er så heldige at få det gratis, eller hvis I nu bare vil støtte Søren for at købe det, så skriver I skal også der butik, og så er det obvious, hvad for en I skal klikke på. Det er nemlig skiltet TPS, Cloud Networks Teleport, Cloud Teleport Science. I trykker på den, og så er der to tiers. Der er en TPS adgang i en måned for 30 kroner, eller for evigt for 95 kroner. Og så vælger jeg det, I vil købe, og køber det selvfølgelig. Så det er også måden at skaffe det på. Så det er en god måde for at tjene lidt ekstra til serveren, men også en god måde for at åbne noget helt nyt og unikt til alle jer, der sidder derude. HG, jeg er sej. Der er en ting, jeg ikke har testet. Kan man, jeg tror faktisk ikke, at man kan... Jeg tror faktisk ikke, jeg ved godt, at man kan gøre det fysisk, at lave et skilt med min mor, men jeg har ikke testet, om det virker. Hvis nu højreklikker på den, og så skriver skråstreg hjem, så kommer vi derover, ikke? Hvis nu højreklikker på et andet skilt, som det her for eksempel, skråstreg hjem på det, kommer herover, okay? Så kan vi skrive skråstreg, jeg prøver lige noget, skråstreg CH, sæt, jeg er sej. Nej, vi kan nemlig ikke. Nej, vi kan ikke sætte det på den her måde. Så skal vi så kan vi kun teleportere det over ved at klikke på skiltet. Interesting. Okay. Hvis I vil have det, så I kan teleportere på farten, så skal det altid være i ét ord, apparently. Det kan være, at jeg laver en feature, så hvis nu at det er flere ord, så laver jeg noget ekstra på skiltet. Jeg kan jo altid lave det om. Og det kan være, at en gang så bliver det opgraderet til det bedre, og det bliver opgraderet løbende. Og når, som det altid er med nye scripts og med nye opdateringer, jeg laver på serveren, så bliver ting lavet bedre efterhånden. Hvis I nu også er uheldige at have et navn, der er for langt til at stå på skiltet, hvilket er højst usandsynligt til betragtning af, at jeres navn skal være mere end 17 karakterer langt, så er der ikke noget, vi kan gøre ved det. Så vi vil opfordre jer til, at enten hvis I deltager eller køber det, så skal I sikre jer, at jeres navn ikke er 17 bogstaver langt, i hvert fald, eller mere end det. Og sørge for, at jeres navn er langt nok til det. Forstår I, hvad jeg mener? Super. Fordi at vi kan ikke gøre noget ved det ellers. Det er nemlig det, der står på den nederste linje, deres navn, der tæller på, hvem der ejer skiltet. Og det er kun ejeren af skiltet, der kan bruge det. Selvfølgelig. Det siger sig selv. Det kan være, at det bliver ændret i fremtiden, sådan at du kan... sådan at du kan tilføje members på andre skilte osv. Men
Lige nu der er det sådan her, og jeg skal nok lave opdateringsvideoer på, hvis jeg gør det sådan. For jeg vil helt klart lave flere features af den her kaliber, og sikkert flere features, man kan købe for real money. Så et, ikke alene så tjener vores server lidt, og holder jeg vores op og i gang og aktiv, og hjælper os med at forbedre serveren. Vi arbejder på at spare op til nogle ting, der forbedrer serveren markant, både lagfrit, og jeg skal komme efter dig. Og ellers så er det bare en god måde at ligesom skabe nogle flere features for jeres spillere derude, og sørge for, at jeres spillere har noget at lave. Så, lad os komme til vores YouTube-ting, fordi der er jo sket noget nemt med YouTuber, som jeg sagde. Jeg har fundet ud af, hvad det her rank op til YouTuber, det gør. Og jeg har faktisk allerede programmeret det. Hvis I ranker jer op, altså den højeste YouTuber-rank ved skråstrej mit YT, rank, den er den der ranked op med YT her. Den hedder, den første hedder bronze, ikke? Eller bronze. Den højeste hedder plutonium. Og hvis I har ranket op til plutonium, så får YouTube automatisk adgang til alle plus fordele automatisk instantly. Lige med det samme. Så hvis I er YouTube og gerne vil have alle plus fordele, det vil sige skråstrej mit plus og adgang til alle plus rum på hele serveren, så at det ranker op til plus plutonium i skal. Det kan godt være, at jeg ikke er færdig med at programmere alt til det, men inden for i dag eller morgen vil jeg helt sikkert være det. Så det er helt sikkert noget at tage med, så det håber jeg selvfølgelig nyder. Ellers så håber jeg, at I nyder min nye opdatering her, og at I vil nyde godt af skiltet her, hvis I vinder det, eller hvis I vælger at købe det. Og så, altså, det er idiotsikkert, du kan jo ikke snyde med det, og det er det, der er fedt. Så jeg hedder Ulrik, og vi ses altså næste gang. Tusind tak, fordi I så med på video. Like, comment, subscribe, og så ses vi alle sammen inde på Cloud Networks. Husk, der er en IP i descriptionen af denne video.